Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min ekstra kanal. Som I nok kan se i min baggrund her, så sidder jeg simpelthen ude i min hule, og det er perfekt vejr i dag. Så helt skyfrit, men det er ikke så meget, som det går i går. Så det er jo dejligt, men det er lidt. Det er ikke helt, om I kan se det på bladene. Men også når jeg går uden for hulen, så kan jeg også godt høre det og sådan noget. Men sådan er det jo at bo, og betyder, der kan godt blive så meget. Men ja, så I nok har bemærket, så jeg har begyndt at lave sådan nogle vlogs om morgenen. Det hedder sådan noget min morgen, og det, altså hvis jeg skal kalde dem noget, så tror jeg, det skal være morgenvlogs. Sådan, så I kan se, hvordan min morgen er og sådan noget. Så det har jeg aldrig set før, så det kunne være spændende at se, hvordan min morgen er. Så ja, det skal nok være ret spændende. Og jeg går også med ud af, hov, jeg vil skænde at få en grensaks herind, for i går aften. Så må jeg lige huske at lægge den her over på sofaen, han kan finde. Det må jeg sat huske. Og nu bliver det lidt skygge, så jeg ikke helt rigtigt, om man kan se mig. Men det må jeg jo meget små. Spiller man lige her. Lige her. Ja. Og så herovre er der sådan en helt kæmpe sø. Der er sådan en helt sø af det der. Det er jo helt vanvittigt. Og det her, det er så noget fra en gammel mølle, som jeg tror jeg er fra 6 år siden. Sådan noget der vist 7 år der. Der er noget herinde. Sådan noget. Sådan så. Postkassen. Yes. Jeg bor simpelthen i nummer 3. Hellebjerg Rang nummer 3. Og så er pokker. Der er kommet vis. Nice. Det bliver sat i track. Jeg skal begynde med det. Nu skal jeg. Ja. Det er vores nabos hus. Og vores campingvogn. Og de bor så i nummer 4. Og vi bor i nummer 3. Og så hernede, der har vi simpelthen, hvordan det hedder, vores nabo Leon. Han er næsten aldrig hjemme, fordi han arbejder noget med lastbiler. Så han er næsten aldrig hjemme. Men jeg tror, der var 4-5 år siden, der havde vi en mega sød nabo, der hed Mona. Hun gav os altid is og sådan noget penge. Hvor vi manglede. Så jeg kunne bare gå og spørge, må jeg godt få en 20'er, for jeg kan købe noget i supermarkedet. Ja, det får du bare. Det var fandme gode tider dengang. Som jeg kan huske derovre, det der, hvor jeg er ude og lave den der weekend vlog der sidste uge. Eller nej, jeg tror det for 2 uger siden og sådan noget. Men ja, sådan er det jo. Men ja, folkens, tak til I så med. Jeg er ked af, at jeg ikke kan blive med at lave ude på videoen her. Tiden den løber simpelthen fra os, og ja, hvor lige nøjes med. Men tak til I så med. Man kan huske at smide like og subscribe, hvis du kunne lide videoen. Du må gerne, og du må også gerne dislike videoen, så længe du skriver dernede i kommentaren, hvorfor du disliker den, så kan jeg kan gøre det bedre i næste video. Du skal beskrive sådan ud, det er et link til min main channel, gaming kanal og min lillebrors kanal. Og ja, smid lige i kommentar, hvis du så videoen, det må jeg meget gerne. Og ja, så vil jeg gerne sige, og jo, PS, hvis der er video her, den får, hvad skal jeg sige, 11 likes, så når det hedder kommer, så laver jeg endnu en video her, hvor jeg går. Og så viser lidt rundt her i nabolaget, så ja, det går fedt. Og I kan også lige se zoom i der. Fint, om I kan se det. Hvorfor sidder den skinner der? Men ja, 11 likes, som det hedder, laver jeg endnu en vlog. Og bare går og vlogger her i nabolaget. Og ja, jeg kan ikke blive med at stå her og sludre, og jeg gentager det samme igen og igen. Så ja, vi må hellere få sluttet den her video. Hej, tak for at vise dig med, folks. Hej.